Albatros leverer bedst til én ting. Grupperejser med Dansk Rejseleder. Vi har over 30 års erfaring med at sende gæster afsted på eventyr. Vi sørger for de bedste rejseledere, gode hoteller og spændende seværdigheder, så du kan koncentrere dig om at opleve. Se alle vores rejser og gode tilbud på albatrostravel.dk.